Tony, jeg sender mere pukke, Ebbe. Hvad fanden laver du? Ja, Ebbe, han er... Ebbe, han er kæmpe pikke. Ebbe, du thrower. Hej, hej. Seriøst, hvorfor skal jeg have Jeppe igen? Så godt. Tak. Hvordan kan det blive nøjagtigt samme fucking imposter crew, mand? Jeg ligger inde i navigation. Navigation? Ej, nice. De eneste, jeg har set... Nu skal jeg lige huske rigtigt. Det var i hvert fald Jarlen. Ja. Han stod nede ved... Mig og Jarlen, vi var oppe i O2. Og Jarlen, hvor gik du hen efter? Du var nede i Stories for Fixing Task, ikke? Jeg gik i Shields først og lavede Shields, og så gik jeg ind og fjernede garbage nede i Storage. Jeg lige her til sidst. Shields. Du var nede i Shields, ja. Sådan er mit. Hvad hedder det? Hvor gik du hen bagefter det? Efter Shields? Ja. I storage, jeg står og fjernet skrald lige her til sidst. Var der nogen, der så det? Hvorhenne? Fordi at jeg så nemlig... jeg var nemlig oppe i gangen, og jeg så det ikke løbe forbi. Men jeg så det løbe ned i Shields og være der. Og så lige pludselig var det bare væk. Altså, da jeg kom ned i O2, der kom Jax nedefra. Kom jeg var kommet nedefra, fanden hedder det, Shields af. Altså, mig og jeg tror, det var hjemme. Comes. Jeg synes, jeg fik wires. Jeg stod sammen med Skunk inde i Purity. Er der overhovedet wires nede i comms? Jeg er op til højre. Hvem stod sammen med hvem? Det tror jeg jo. Er det ikke der til højre, James? Nej, jeg er ret sikker på, at det var Diverted Power. Hvem var i Security? Ja, det er også. Ja, det er. Jeg prøver. Jeg så både... Jeg så mig og en anden stod i Security. Der så vi med Studios bare stå ude foran, og så går ind og reportet lige. Jamen, kan vi lige snakke om Jackson lige kort ude? Han har lavet en forkert task. Ja, det er true. Det er wires, der er dernede. Det er ikke wires, det er Diverted Powers. Altså, jeg er klar på at skip, og så går ned og tjekke. Og så hvis der er wires nede, så er det sgu færdig nok. Men hvis der er Diverted Powers, så er du skud. Jeg har skippet, fordi jeg ikke er en. Det er fint nok. Det er sgu fint nok. Så kan I nå få et kill på vejen. Jeg er en hund. Hvorfor ligner de også en anden mand? Jeg er ikke en hund. Nå, vi stemmer bare Jax ud, ikke? Hvorfor? Det var der nede. Altså, var der wires der? Der er en, der lige blev dræbt, jeg var nede ved wires. Eller nede ved de der wires der. Der var også to imposters. Altså, jeg skulle egentlig bare høre, når der var wires der nede. Det er der ikke. Det var der ikke, der var der ved power. Skunk, jeg prøvede bare at få dig til at kigge, mens jeg swipede godt, men det gør du godt nok. Nej, det var jo nok lige gældig ting til. Vi skal over og trykke den på den. Så I siger det tekst, eller hvad? Ja, der var ikke wires, der var Diverted Power, så der var Diverted. Jeg tror ikke, jeg kommer til at stemme på mig selv. Jax, hvem er den anden imposter? Nå, okay. Det er Freja. Det er Flinders. Det er Flinders. Oh, ja. Uden med Freja. Det er fedt klart, man. Hvad er det for nogle pukkes imposters, vi får, mand? Det var svært, når man er mod Ace. Ja, du. Nej, pin, drej, pin. Fuck, jeg vender op. Okay, Jeppe. Hvad så? Hvad så? Jeg løber over for at lave O2. Ja. Og så står Jeppe bare lige om på James. Står bare og hygger sig. Nej, du self-reporter jo. Nej, det er ikke sandt. Jeg self-reporter jo. Det er ikke sandt. Søst, men ham der Jeppe, han fatter jo ingenting. Hvorfor er jeg på hold med ham? Jeg løb med ham fra overfra, ved jeg.
så du gik med ham hele tiden? Op og engine, ja, og, nej, vi splittes lige ved cafeteria, for jeg gik ned ind i admin, og han gik over så mod... Så kan vi stadig gøre det selvfølgelig, eller hvad? Det er men, han skulle han bare været hurtigt til fucking at kalde fucking Jarl ud, jo. Men mindre han havde været fucking hurtigt. Han var oven på lider, jo. Altså, var Jarl nok på lider, eller var Jeppe oven på lider? Jeg er træt af at være i live. Altså, der er Jeppe. Der er ikke mere at sige, der er Jeppe. Okay. Altså, jeg er ikke 100, men jeg... Ja, ja vi kan godt tage et skyde, men det er ikke, fordi vi taber på det. Nej. Jamen, der er Jeppe. Jeg har fået den ene ud. Så er det min, ikke? Og hvis det ikke er Jeppe, så er det jo Jarl. Ja, det er jo... Jamen, der er Jeppe. Okay. Ja. Du skal lige stemme, Flint, også. Ja, sorry. Åh, Jeppe. Stemmer på sig selv. Lorte, RNG, giving imposter... cocksucking... Og der var ingen, der lagde mærke til, at jeg var død. Nej, det er ikke rigtigt. Du dør bare altid først, ikke? Så det er lidt spændende. Ja, det er fordi, at jeg er så klog. Det er true, man. True, dude. Det er fandme James. Det der gode fjernen den sidste runde, men det var varmt. Du har rigtig taget min farve, Ace. Nej, jeg skal da ikke... Hvor mange gange skal jeg ikke bede om på Puka, teammates? Er der i hvert fald 0 i win rate? Det var det dig, der blev bustet den her gang for tidligt. Jesus! Det er fucking hver gang, mand! Hvad? Skum kan prøve at lukke mig inde der i admin, når du lige der klarede kort, det der hvor du skal swipe kortet. Hvad? Så gik jeg ud af døren, og så nåede jeg at komme ud af rummet og lukke begge dørene. No way, gjorde hun det? Ja, der gjorde hun. Jo! Hvad har du sidst i dit forsvar, Skunk? Jeg tror også godt, at Fifehead har den der, dude. Jeg tror, han er sgu ret. Jeg tror, Ace er fandt lidt langt af det. Ace, må jeg spørge dig nu? Ja. Hvordan ved du, at Skunk og ikke en eller anden? Fordi jeg stadig laver Wires, Ace, så jeg stadig lukker døren med Wires nu. Nej, du stod på hjørnet. Jeg havde Wires, ja. Men du stod og kiggede, da jeg lige der gik ud. Ace stod og kiggede med Wires, du. Nej, du stod på hjørnet. Altså, du stod også og kiggede, da jeg gik ud. Ja, præcis. Ja, jeg stod også og kiggede på hjørnet. Ace kunne teknisk set ikke være alle mulige andre, der har gjort det. Jeg skipper. Nej, okay. Vi kan godt tage et skud på skønkade. Nej, det synes jeg lyder som en meget dårlig idé. Så ved I i hvert fald, hvem det er. Ej, der er 0 kills, så det må være nogle PPG-imposters igen. Ebbe bruger godt nok lang tid på at downloade. I forhold til, at Jarl, han kommer ind før Ebbe igen. Altså, der er ikke været nogen kills. Nok Ebbe igen. Ebbe brugte 11 sekunder på at downloade. Morgen. Er der ikke også blevet addet en lang tavs? 11 sekunder. Nej, han tager 8 kun. Nice. Så du bare tal. Jeg siger bare, hvis jeg er død, så ved I, hvem det er. Hvorfor er der kildekuldamme på? Okay. Må jeg godt lige spørge noget? Brun, hvad lavede du over på Ebbe? Ja, Brun han ventede. Ja, det... Lige foran mig. Ja, præcis, same. Jeg så også, at vi skal gøre det for mig. Hold nu op. Okay, jeg siger bare, at du må godt vote mig, hvis du voter... Ace, det kan også være selfie-port. Hvis du har det med at bare blame mig... Hallo, det er ikke selfie-port! Jeg løber ind, jeg lige løber forbi Jarlen. Så løber jeg direkte ind i Electric på grund af, at jeg... Jeg tror, det er fail double kill. Jeg tror, det er Ace. Så vote mig. Nej, altså... Det er nok Boen, han hoppede ned i venten. Okay. Lige der kom af den der... Ja, okay, så er det jo ham. Task. Jeg var bare på vej op for... Var du også på vej op i vinden? Ah, Flinders. Det var en fucking fail click, mand. Flinders, hvem er den imposter? Sig det. Ace. Stem den anden imposter. Umuligt, Ace. Det er umuligt. Okay, det er ikke Ebbe. Nej, Ebbe døde desværre. Jeg var bare gange som... Hvad er det for nogle pæke imposters, mand? Fail click, mand. Men der er det misklik. For helvede, mand. Misklik. Og så lige foran jeg. Nå, men så er der rødst. Jamen, hvad er det åbner?
Så tænker bare en eller anden imposter bare kun at lave tasks. Hvorfor har Rød stemt på Ace? Hi Jax Gaming, hi Balder HD. Det var ham til at starte med. Jeg har i hvert fald været min task. Oh buddy. Same. Den var for en security. Okay. Security. Vent lige. Hvor har folk været henne? Jeg har været navigation. Jeg har været nede og scan. Altså jeg så Dåse løb ind i electric, og så løb jeg ved ikke engang, hvor lige blev fundet. Det har vi lige sagt. Jamen jeg hører ikke efter. Security. No. Hvem var der stod på camps? Ja, ja, jeg kan lige komme ud af electric. Jeg sidder og lavede det der, hvad hedder nu. Og hvilken vej løb du, højre eller venstre? Jeg løb igennem cafeteria. Hvem var der stod på camps? Løb du igennem cafeteriet? Mhm. For electric til på camps? Ja, jeg løb ned og løb til højre, så løb jeg op igennem det der stoppesyn og sin cafeteria. Hvem stod på der camps? Var jeg. Det er så ikke nok imposteren, der stod på camps. Ja, fordi imposteren kan jo se, hvem der er drevet ud på gangen jo. Mm. Den står på camps i hvert fald. Ja. Hvem stod på camps? Jamen, det gider imposteren nok ikke. Mega. For helvede. Jeppe, hvor har du været? Nej, jeg var over navigation modsat tider. Så mødte jeg Zulul og Skunk i Midbay. Ah, det er løgn. Gud. Nå, vi mødte ham sgu da Skunk. Ja, det er godt, Jax. Fuck min. Okay, nice. Det har jeg gjort som en sus. Jax, hvor kom du fra? Jeg kom ned fra Low Engine. Nice, fandt det. Hvis det er, så kan vi godt hjælpe imposteren. Det vi har fået enet jo. Bare til et long shot. Det går lidt langsomt, jeg vil sige. Altså, jeg tror det er enten Jeppe eller Ace. Jeg må godt jeg er færdig med alle mine tasks, og det er klar på Ace. Jeg er også klar på Ace, så sådan siger det. Vote mig. Let's go, man. Vi tabte. Sejr. Vi har ikke tabt. Vi tabte en Ace, man. No. Intet 5 hit til at kunne. Nej. Okay, hvis jeg... Åh, I er dumme, man. Åh, toxic, man. Okay. Åh, ja. Freja, hvorfor stod du så lang tid og fumlede med den der O2 der? Jeg kunne lige kommet derop. Jeg siger Red Effect. Jeg var kommet op, og så stod jeg lidt og kiggede på dig, der sad og lavede den, og så var der ved at være kun 5 sekunder tilbage, og så begyndte jeg at trykke den ind. Jeg var kun lige kommet derop. Umuligt, så har der fandme været PPK til at skrive tallene ind. Hun stemte jo også på hun var også den, der til at stemme hurtigst på Ace før. Skal vi bare skyde ind? Altså, jeg tror, jeg er den eneste, der mangler task. Jeg mangler ikke nogen. Nej, jeg mangler også en i... mangler heller ikke nogen. Jeg mangler 3 eller 4 eller sådan noget. Jeg er klar på at skyde fra jer. Jeg er klar på at skyde James her. Okay, vi skyder mig i næste runde. Det du en aftale. Jeg har min emergency James. Bare glæder dig. Der er jo. Det er fuck, hvor er dumme, mand. Ej! No! Toxic, mand. No, apologize. Så er der bare masser af kasser monster under bordet. Det er legit drømmen. Jamen, det er det. Lige fundet electric. Okay, hvor jeg du er henne? På camps. Jeg ser Jax og Dose gå sammen ned mod storage, og så ser jeg Skunk og Jeppe bag dem. Så enten så er det Jax, der lige har sikket hovedet af Dose.
Jeg var oppe i gang med at... Jeg stod inde i Execute Admin, hedder det. Og så du kan se, at lyset er... Eller cams er på. Jamen, kunne du ikke have ventet inden fra cams af, eller hvad? Jo, så var det security. Ja, så var det ved jeg ikke. Ja, hvad jo, det kunne egentlig godt gøre. Okay. Men det er dumt at stemme på 4. Ja, men du kan ikke stemme. Lad mig lige unmute. Stod du inde i, inde i cams? Yep. Altså, jeg så godt, du stod inde i cams. Jeg skal se, at cams var på. Som... Ja, jeg så godt, cams på, men jeg så ikke, hvor lang tid var på. Nu er det, James. Skal ikke stemme på 4, hvis vi ikke er sikre. Jack, så gik du ind. Du gik vildt ind til lyset, gjorde du ikke? Jo, jeg var i gang med at finde en electric, og så tror jeg, står om på lyd. Der er de andre, der kom ind. Jeg tror, jeg var den sidste, der gik ind. Der fik jeg report på den frem. Jeg var i gang med at fikse lyset, nemlig. Jeg så ikke, der var inde foran. Du var meget... Altså, jeg mangler 4 tasks, som vi burde egentlig bare skippe, så... Mangler du 4 tasks? Ja, det er fordi, jeg mangler de der, hvor jeg sådan skal køre dem ind i midten, så de liner op med de to andre. Det er sådan, de to steder, jeg skal være. Jeg er 100 på det, Jax. Ja, det lyder lidt. Altså, men jeg er ikke... Jeg føler, jeg skipper. Vi kan bare tage den sidste, vi tager den sidste. Jeg stemmer på ham. Okay, James. Du går nok hurtigt til at sørge med James. Ja. Du og det er dig, der du er oppe i James. Jep, der har du fuldstændig ret, det var mig. Hvad var det, jeg lige sagde? Hvorfor kan jeg ikke sabotere noget? Okay, nu er jeg færdig med tasks, så der er en eller anden, der mangler også, jo. Jeg er færdig med min. Men Skunk, hvordan kan det være, at du hverken går ned mod admin, eller du går over mod oxygen af? Du gik direkte modsatte vej. Jeg er bare enig om, at Skunk kan løbe den modsatte vej også. Modsatte vej? Jamen, det var fordi, jeg så, at James sidst var nede i det var reaktor. Og der var ting til, at jeg havde ikke set dig nogen andre steder, og så hvis du dræbte James, så skete vi var over midtbay, og så var det, at oxygen, den var... Eller... Jeg var ikke i midtbay, jeg stod stadig oppe i reaktor. Nej, ikke i midtbay, men også dig, mig og Jeppe. Ja, vi stod i oppe reaktor. Vi stod i oppe reaktor, og så gik oxygenen. Og så var mig og Jeppe på vej hen mod oxygen af, og admin af. Og så går du lige præcis den modsatte vej. Jeg gik nedad for at kigge, om James er død, men jeg fandt ikke nogen. Og så gik jeg oppe igen ind i kafeteriet. Landskøn kunne være død, når vi har 4 live. Ja, han kunne godt have dræbt dig. Du kunne godt have dræbt ham, jo. Det er ikke så svært. James gik modsatte vej, som mig og Jeppe gjorde. Det er altså bare mærkeligt, at du ikke går hen mod oxygen, jeg synes jo. Nej, jeg tænkte, det var måske mere sikkert at finde James. Så hvis vi var dig, når du ikke er gået med oxygen. Jeg var jo lige præcis med jer. Jeg fik ikke siddet oxygen i admin. Så... Har du noget? Hvem er det, der mangler sine tasks? Det er en af de døde, tror jeg. Det er sikkert Ebbe. Det er sikkert Ebbe. True. Ja, han tager ham 10 år at lave den færdig. Jeg er færdig. Jeg tror, det er Jarlen, fordi han står bare i FK. Oh my god. Så jeg tror, det bliver nødt til at stemme. Jeg tror stadig, det er Jax. Jeg tror stadig, det er Skunk. Jeg tror også, det er mig. Men jeg stemmer stadig Jax. Kinda sus, det ville jeg sus mig. Sorry, Jax. Fuck, er det også for noget, men hvorfor får jeg så på Pukka teammates? Fuck! Det var fucking misklik, det var misklik. Skulle vi jo ikke lige at komme på YouTube? Nej. Let's go. Hvordan har Jax været imposter 4 gange nu, og jeg har ikke været den eneste gang? Det er faktisk meget sjovt, fordi jeg gav jer stort set hele gamet. Fordi det var, jeg sagde, at det var, at jeg var gang med at fiske en task, men jeg havde tidligere sagt, at jeg var færdig med alle tests. Det opdagede I bare ikke, tror jeg.